Pæn goddag. Hernede i bunden, der er den der, som vi kalder hovedskab. Det er den, som vi har planer om. Ja. Så krydser vi lige armen her på bryst. Og så lægger nakken tilbage her på din højre skulder. Så rejser jeg mig lige op her i døren. Så skal jeg lige se, hvad de der håndtag, de er. Nå, men så kan vi jo lige bruge tiden på at lige snakke. Hvad så? Er du spændt? Ja. Vidste du godt, du skulle ud og springe, eller Nej, det vidste jeg ikke. er du tvunget til det så? Nej. Nej. Nå, glæder du dig? Mega. Det er godt. Hvordan kan det være, at du skulle ud og springe tandem? Vi havde set en eller anden inde på YouTube, sådan en 9-årig pige, der havde været ude at springe. Ja. Og så sagde jeg, at jeg også godt kunne tænke mig det. Så kom jeg ned til min farmor i dag, og så skulle jeg så ud og springe. Okay. Men du har glemt noget? Hvad? Hvor er din faldskærm hen? Det er tandem. Nå, okay. Han står der. Kommer jeg der? Yes, men om ikke andet, så ses vi jo over i flyveren her om ikke så længe. Ja.
Hvor er du henne? Ja. Der er du. Hey, tillykke med det. Tak. Det var skide godt gået. Ja. Var det fedt? Mega. Det var godt. Forstår din mor, hun har gjort det, ikke også? Jo. Hvor stor er sandsynligheden for, at hun kan holde dig fra her nu? Ikke særlig stor. Det er godt, altså. Du kan rejse dig. Hvis du kan komme fri af alle de her. Altså lige høre her efter du landede. Hvad, var det ligesom du havde forventet det, eller havde du overhovedet forventet noget? Det var federe. Det var federe? Ja. Okay. Meget federe. Fik du øje på mig overhovedet, da jeg lå foran dig? Ja. Og det kan du gøre det igen. Meget gerne. Næste gang så er det jo alene, ikke? Ja. Okay, det er godt.